alle sammen, og velkommen til den her kanal. I dag vil jeg simpelthen vise mit krudt 2020-2021. Så jeg håber, at I tager godt imod den. Lad os bare komme i gang. Først og fremmest, der har vi sådan et raketsortiment her. Med en Viborg-raket. Og der er sådan en, i sådan en, der er der 36 gram krudt i. Og det er fint nok til en 50'er for sådan et sortiment, vi har købt beskyttet. Og så er der to sådan lidt mindre. Der er også 36 gram krudt i dem her. Og de hedder Haslev og Give. Og så er der de to kugleraketter, der er 20 gram i, og det hedder en, hvis jeg lige kan få den op, det hedder en Farum og en Søby. Og så er der en Assens og en Ikast, og dem er der også 36 gram krudt i. Så ja, de er fine nok for en 50'er. Så har vi et Fireballs kugleraket sortiment hernede, hvor der er fire små raketter i, hvor der er 26 gram krudt i. Ja, så det er fint nok. De har vi givet 200 kroner for i halskral. Så er der nogle lidt større nogle. Dem er der også fire af, hvor der er 44 gram krudt i. Der, som I nok kan se. Så de er også, det er fint nok. 44 gram krudt, det er ok. Så er der de her Fireball, de store her. Fireball 6 og Fireball 5. Hvor der er 74,2 gram krudt i. Så det er jo næsten max loaded. Og ja, 200 kroner for det her, det er sådan set udmærket. Så er der nok noget, vi alle sammen kender. En pakke dejlige Stevens Klint. 100 kroner, 12 raketter, 26 gram i alle undtagen 4. Så ja, 5 forskellige, det er fint. Så kommer vi herover til nogle bomberør, hvor vi har to for skyds. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad de kostede, men det er også... Ja, der er 34 gram krudt i de her to, og 5 skud, så det er fint nok, de er ikke så store. Så har vi to hvide her, hvor der er 35 gram krudt i, som I nok kan se. Ja, og dem har, og så har vi to sorte, hvor der også er 35 gram krudt i. Og det er nogle fine nok, de kostede sådan 75 kroner for de her fire, og de er nogle rigtig flotte, dem har jeg købt i HC Farver. Så har vi købt de her Biele batterier, også for HC Farver. Der er 340 gram krudt i, som vi nok kan se, og 50 skud. Ikke nogle store rør, men de er fine nok. Så har vi købt det her skyds. De koster 92 kroner bare way. Så har vi købt de her skyds, der er 950 gram krudt i. Og så har vi, og så er det nogle store rør, og der er 49 skud i. Så har vi købt nogle, vi har også købt nogle sole her. Det er bare sådan tre stykke sol, dem kan man ikke få så mange steder mere, men dem fik man til Hansen til 70 kroner plus 2%, så det er fint nok. Tre styks, lige jeg har lige lagt oven på. Så det. Så har vi købt de her i skyds, sådan et Forborg-batteri her. 16 skud, 35 sekunder. Det har nogle rigtig store rør, og der er 290 gram krudt i. Så har vi købt også for skyds til 10 skuds, RB4049-2, nogle store rør også, det kan jeg godt lide, plus så har det 180 gram krudt, så det er jo også ok, når det ikke har så mange skud. Og så et lidt anderledes, cirka sådan lidt det samme, også 10 skuds, samme rørdiameter og sådan, der var lidt på krudten, så der er kun 115 gram krudt i. Så dem, det har kostet 40, og det her det kostede 30, så dem har vi to af, dem har vi et af. Så, så har vi nogle knaldkæder fra T. Hansen, og det er nok noget af mit yndlings juniorfyrværkeri, hvis man skal have noget lidt billigere junior. Det er nogle lange knaldkæder, og de er rigtig flotte fra T. Hansen. Så, ja, dem har vi to pakker med 10 hver. Så har vi en hel masse heksehyl, nogle rester fra sidste år, og så nogle fra skyds. Fordi skyds skal heksehyl, det er det billigste. Og der er stadig gram krudt i dem her, så lige. Så har vi nogle fontæner, der er sådan imellem 4 gram krudt i og 25 gram krudt i. Så det er fint nok. Nogle romulys med 6,4 gram krudt i, 4 styks. Og en hel masse cracking balls. Der er nogle fra T. Hansen og nogle fra skyds, så. Ja. Så glædelig nytårsaften, når vi kommer dertil. Og tak fordi I så med. Husk briller derude. Vi ses.